I denne video vil du se, hvordan du monterer et køkkentelt på Hero Camper. Hvis sættet indeholder et vindskørt, starter du med at montere det i skinnen under køkkenet. Monter enderne til stellet på støttebenene med fingerskruerne. Fastgør kanten af teltet i skinnen ved at trække det tværs over køkkenet. Den mønstrede teltdug skal vende indad. Nu skal stellet til teltet samles. De to rundinger skal have det korte stykke ind imellem. Rundingen føres ind i stangkanalen. Så samles de lange stænger til siden. De lange stænger monteres mellem enderne og rundingen. Køkkendøren kan nu åbnes, og teltet kan fæstnes rundt om døren med sugekopper. De hvide ører trækkes ud over køkkendøren, så teltdugen beskyttes. Nu kan den anden del af teltet lyne sammen med den monterede del. Man starter i begge sider og lyner ind mod midten. Stropperne spændes rundt om støttebenene. Så er det frem med pløkhammeren, og teltets underside spændes godt ud. God tur og god fornøjelse med køkkenteltet på Hero Camper.